Hej og velkommen til den her video. I dag er vi henne ved det her flatte hus, og vi lige cyklet herhen. Ja, det er egentlig det. Ja, vi kan se, at døren er åben, så... Yes! Så får folk så yes. Okay, vi har lige fået lys på her. I kan se, der er sådan et oliefyr her. Så er der lidt gamle ting her. Undskyld, min søster. Det er også en video. Så er der lidt forladte ting her. Der er et vingeskab. Yes. Jeg synes, der er et vingeskab rundt. Det er jo godt. Min far og min størstebror, altså har min grønne jakke, de har været herinde før. Og hvis I lægger mærke til det, så... Øj, hvor klamt. That's thick. Yes. Der er sådan en lille kælder herude, så der er lidt par døre. Ja, der er stadigvæk gulvtæppe på. Okay, vores far siger, at vi skal være lidt stille, så vi... Der er lidt gardiner her og sådan noget. Det er jo trist, sådan som... Wow, I got a big shot. Okay. Stikkontakter. Far, hvad har det her egentlig været? Det er direktørens bolig. Ja, det var der, vi lige var. Spænd. Det var faktisk svært på gulvet. Der er to trapper, det er forvirrende. Hvad er der herinde? Det er bare sådan en lille værelse. Hva? Yes. Wow, vi skal også derud bagefter. Wow, der er meget. Der er også en trappe der. Jeg har lige været der. Nej, der har vi sgu da ikke. Det har vi. Har vi? Jamen, vi er ikke gået ved den der trappe. Der er mange forskellige trapper. Jamen, vi starter med at gå ved den her, ikke? Jo. Kamera, med kamera. Nej. Wow, det loft. Det er grønt. Så er der lidt valg og sådan lidt. Ej, hvor må det være en dejlig udsigt at have her. Der er bare lidt forskellige ting her. Åh, far. Yes. Det er da egentlig et flot hus. Det er også et WC. Så er der trap. Det var den anden trap, som der bare førte herop. Yes. Wow. Mathias, kan du gå frem sådan, at du ikke lige så midt i videoen, eller? Do you want to be the snowman? Ej, okay, det passer bare overhovedet ikke ind her. De har solgt det til kommunen, fordi de vil lave lejligheder. Hvorfor har de så ikke reddet det ned? Det er fordi, det ligger stadig i planlægningsfase med at bygge. Okay. Det var da vi startede med at gå ind. Far, skal vi ikke gå op på loftet? Ja far, hvorfor gik du ned igen? Kan vi ikke gå op på loftet? Det er ikke brugende, far. Det var det. Hvorfor ligger der
der hele tiden sådan nogle koder ud over det. 702. Og det er helt omkring, så ligger den lige med til at tage. Sådan en lille skater. Sådan en lille... Det går her på loftet, så lige vise dem, hvor man går op på loftet. Ja. Man kan også gå op her. Der kan man også gå op. Ja, vi går lige op på loftet, og så begynder jeg at filme igen. Yes, yes. Nu er vi sgu lige gået op af den her. Nu går vi sgu lige op igen. Af den næste trappe, den har vi ikke været op af. Lige bare for den der uge. Held og lykke, siger jeg bare. Vi meddeler dem hermed afsked fra DD til fratræden per 6.1.78 ved arbejdstidsophør. Opsigelsen er grundet på, at vi ikke mener, de egner den til arbejdet. Med hilsen. Wow, der er en masse. Wow. Nu er vi så kommet hen. Ja, nu er vi så kommet hen til fabrikken, og... Yes. Mathias, skal du nu ind, eller? Ja, vent lidt. Ja, så. Der er en masse legesager. Legetøj. Vi hopper lige med vinduet. Hvis vi mangler en cykel, så er der en cykel, men den er låst. Ej, sådan en badekar havde jeg også, da jeg var lille. Sådan en badekar der. Præcis sådan en badekar der. Det er sådan en rutsjebane, Michael og Mathias også har haft i deres have. Den briks. Den luk. Sådan en duk havde jeg også, dengang jeg var lille. Wow. Altså, jeg har fået fornemmelsen, at det her det bliver en lang video. Fordi det er så meget. Åh, har lugtet dårligt. Har lugtet sådan... Har lugtet sådan en meget gammel kaffe. Nå.
Okay, jeg prøver bare lige de dukker ud, og så gør jeg lige med. Der skulle man skulle lige have balancen i orden. Åh, han lugter også under det. Mathias har fundet en til petrol der. Ja. Det er sgu da ikke en petrol, det er en narko. For helvede, mand. Glas. Prøv lige at male lidt mere graffiti, ikke? Det er virkelig... Hallo, Michael, hvad laver du? Mathias, du gør hele tiden ind på en video. Jeg har fået sådan lidt angst efter over at gå for siden den der mand stod med den der kælder. Ja, han døde der helt bag døren. Ja. Død toilet papir. Var der en død? Nej. Don't kick in the toilet. Der er noget rødt der. Det var vel det. Nå, tak fordi I så med den her video. Alt det her, det har vi set. Altså, det hele lige ligner jo egentlig ret meget hinanden. Dem har vi også på min skole, de der sæbe nogen. Nå, tak fordi I så med den her video, og vi ses vel bare i næste video.